Hej, mit navn er Fatmir Aslanay. Jeg er sygeplejerske, direktør og ejer for Demenspleje og Omsorg. Vi har et meget stærkt fundament her ved os, som er bygget på tryghed, ærlighed, respekt, loyalitet og fleksibilitet. Vi har speciale inden for demensområder, men vi kan meget mere. Så derfor, kære København Kommune, nu er vi klar til jer. Hej, mit navn er Zoya Aslanay, og jeg er regionschef inden for Demenspleje og Omsorg. Vores arbejde er ikke vigtigt kun for Randers, det er vigtigt for hele Danmark. Så derfor rykker vi ud til jer nu, kære København. Ledelsen hos Demenspleje og Omsorg er en del af vores arbejde. Vi er ude til sammen med vores medarbejdere, hvor vi gør en forskel for den daglige pleje. Og jeg står ikke alene om det her. De er med. Demenspleje og Omsorg. Mennesket først, sygdom bagefter.